Vi havde en, der var no-show. Han var Dino. Dino, han står herovre. Vi har været med, at vi kan det. Ja.
Gardner har vundet, ja. Ja, så han vendte den hvide på Escape. Ja. Ja, så nu finder jeg lige en på hende. Jeg tror, man siger ikke, men han har vundet. Hvad? Ja, nej, det er kun de sidste minutter, det er det ikke. Han har ikke vundet. Går du ikke bare nej, så jeg nej, skal du gerne bare gå tid. Næste. Men har du ikke valgt det? Nej, det er det. Nå, jeg kan ikke høre ikke efter, hvad jeg får fra. Ja, hører sgu da efter. Så er ikke sgu ned på. Nej, vi skal bare fat i siden. Og en anden. Han er dernede for enden. Next fight. Så vinder, og så next fight. Du skal ikke vælge vinder, men next fight. Det kan du ikke. Hvis du trykker. Det har ikke vundet, han har bare skæbet. Er du det? Det er jo, men det er vinder, og så next fight. Ja. Så er det sådan, vi gør. Så ser vi, hvad der sker. Ja. One by defense, kan du det? Så er det Rasmus. Jo, så det er Rasmus nu. Ja. Jo. Sådan der. Rasmus på enkelt. Men det er defense, der siger den. Så jeg gør bare det, der står. Ja, den står individuelt dernede. Yeah.
rotér, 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 rotér. Hey! Sådan.